alle sammen, velkommen til vloggen. I dag har jeg en lille unboxing på noget, nogle chilisauce. Der var nogen, der skrev i kommentarfeltet sidst, at I savnede nogle chilismaling-videoer her på kanalen. Og ellers er jeg bare på kontordag. Jeg tænker bare, at vi skal have sådan lidt en hyggedag. Det kan også være lige footage, skal smage lidt de der chilisauce der. Men ja, jeg har bestilt noget 4 forskellige her. Den første her, det er en, hvordan udtales det? Salsa Ujalo Negra. Negra, det betyder i hvert fald sort på spansk. Ikke hvor du kører med det spanske der. Ja, jeg er gammel. Jeg skulle have haft spansk på A-niveau i gymnasiet, du. Det skulle være rigtig godt, så skulle vi lige have haft en eller anden lille pizza eller et eller andet at køre på. Den første her. Den er sådan lidt chipotle. Jeg må indrømme, jeg er ikke sådan super fan af chipotle chili sauce. Jeg synes ikke smagen i den er så lækker. Den næste her. En Dolphin Rush. Jeg tænkte faktisk, de chilier, jeg havde bestilt, det var ikke, det var ikke nogen stærke. Den her, der er der sådan en advarselsskilt på. Kan I se det? Lige sæt fokus der. Extremely hot. Den første, sådan lidt tomat. Tomatduft, vil jeg bare sige. Dufter den lidt af. Jeg lige skulle ryste den lidt. Jeg kan se, der er noget vand i toppen på den. En Dolphin Rush, mine damer og herrer. Sindssygt, mand. Ja, der er pænt smæk på den her. Den skal der lige et par dråber af i gryderetten, og så er den altså flyvende. Den er god. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Der er sådan, jeg kan godt lide den der tomatsmag i chilisauce, så den får lidt bedre karakter. Den vil jeg give 4 ud af 5. Der har vi her så den næste. Lad os prøve at se. Der har vi en salsa picante. Det ser sådan ud. Muy picante står der. Det betyder meget stærkt på spansk. Og igen, hvor han tryller. Muy picante. Har du lidt spanske aner egentlig, Foot? Yes, los Coca-Cola, los Vina Blancos. Los Salatos. Mm. Den har sådan lidt salsa-smag, ligesom den man kører til tortillas og sådan noget. Det er faktisk meget lækker smag, den her. Jeg synes ikke, den er lige så god som den der Endorphin Rush. Så der må jeg give den 3 ud af 5. Okay, den sidste her. Prøv lige at se, Foot. Det er altså en ordentlig mobbedreng, den her. Den kan da holde længe, den her i hvert fald. Peppers, herbs and citrus. Der er citron, den her. Det kan jeg godt, godt fornemme. Jeg tror, der er rigtig god smag, den her. Mmm. Fuck, den smager godt. Oh, den er også fedtet. Ej, det er sådan en lige for dig, den her food. Minder en lille smule om det, man tager på, får på pizzeria af de der, sådan, man døber, der altid står på bordene. Ej, den er jeg virkelig imponeret over. Den vil jeg faktisk give 5 ud af 5. Det er dagens vinder, den her. Det var altså den bedste, den her food. Er du klar på sådan en lille, en lille vinder her, hvor du selv? Den ser jo simpelthen, de ser jo så lækre ud, ikke? Så man får helt lyst til det, ikke? Og så når det kommer ind på munden, så tænker man bare, hvorfor gjorde han det? Hvorfor gjorde han det? Hvor meget skal der bo her? Sådan. Du skal bare, jeg tænker bare, det er ikke så meget styrken, det er bare smagen, jeg gerne lige vil have, du skal vurdere. Oi! Okay, det er måske lige voldsomt nok, det der fuld. Jamen, jeg har trænet jo. Skal vi smage her? Det er en lille nipper af den. Mm-mm. Okay, hvor du vil. Prøv at separere styrken med den reelle smag, hvad du egentlig synes. Jeg kan ikke mærke det nu. Så, nu kommer den. Sådan meget god sådan tomatlækkert. Ja, lige præcis. Det er sådan god til en pizza eller til sådan et eller andet, man lige vil have det ekstra. Og god fedtet også, ikke? Jo, for helvede. Det er meget olie og... Ja, nej, det er faktisk ikke. Det er sådan lidt chili-cheese-tops-agtig styrke. Det er det eneste, jeg kan sammenligne det med. Jeg skal hjem og køre nogle frysepizzaer med den her. Lige sådan, man spicer noget af det der kedelige op med lidt lækker sovs. Skal jeg prøve en af de andre også? Nu er jeg jo blevet helt varm. Så er du godt det? Ja. Nu bedte du selv om det. Det her det er den farlige. Det er den, der var advarselsskilt på. Dolphin Rush. Det skal du nok være lidt mere forsigtig med. Nå, det mener du alligevel. Det ser jo ikke lave samme nummer der, som du lavede sidst. Okay. Har der spist alt muligt lækkert ekstrakt. Kom on. Jeg tror, det der, det er... det er rigeligt. Jeg tror, det er rigeligt for dig. Ej, det var ikke godt. Der ramte mig. Åh, der er god. Åh, det skulle jeg ikke have gjort. Nej. Det var den her første dag. Ja. Sidder på toilettet resten af dagen, mand. Ja, nu lægger jeg det ud. Futter, jeg har skulle lige fundet sådan en, eller jeg har fundet noget i kælderen. En gammel et whiteboard her. Det er meget godt lige til lidt af vores projekter her.
Nu skal vi jo snart til USA, så meget godt med lidt noter og ja, og lidt andre arbejdsopgaver, når vi lige har. Så den skal vi lige hente op. Hente med en 1 og 2. Ja, ja. Det er en 2-4, du. Jeg kan mærke det. Det er bærende væk, du, med Roblox og det hele. Nej, det skal være nogle ret små nogen. Måske. Yes, så det er dagen efter. Jeg tænkte lige, at jeg ville bruge det sidste stykke tid her i vloggen til at snakke omkring vores kommende USA-tur. Området omkring Utah, Midwest, og det bliver ligesom sidste gang i en autocamper. Ja. Vores første tur der. Et af stederne, som vi har besluttet, vi skal se vores... Ja, vores rute er faktisk ikke helt planlagt endnu. Monument Valley, det er et personligt sted, som jeg rigtig, rigtig gerne vil se. Rigtig mange film er blevet optaget der, og det er bare et vanvittigt flot område. Så ja, glæder du dig? Der er sindssygt mange ting, vi skal se. Og god mad og fede burger. Og, jamen altså, det er jo USA jo. Det er jo vores liv jo. Ja, lige præcis. Vi tænker, at vi skal lave det meget i samme stil som sidste gang. Fordi det var bare en legendarisk tur. Jeg husker virkelig tilbage på den tur, som ja, noget af det største, jeg har oplevet i mit liv. Faktisk så mange, ja, så store ord, vil faktisk bruge. Så ja, vi skal besøge en masse nationalparker. Og lige nu der er vi i dialog med det rejseselskab, vi skal rejse med. Men i hvert fald, det bliver fra den 6. til den 18. september. Så husk at skrive ind i kalenderen. Vi kommer ikke til at lave vlogsene, mens vi er dernede. Altså, vi kommer ikke til at uploade, vi vil hellere bruge noget ekstra tid, og så få lavet noget ekstra materiale, mens vi er dernede, så vi reelt faktisk kan lave mere vlogging-content til jer i sidste ende. Så ja, det gjorde vi ikke sidste gang, der redigerede vi faktisk. Hvor dumme ud i os hører, man. Ja, jeg tror nogle gange, så tænker jeg ikke over, hvor meget tid der også går med at redigere. Vi brugte alle aftener på at sidde og redigere, og der missede vi jo faktisk også noget sådan lidt hygge ved turen, det der med også lige kunne sidde ned. Snakke lidt om oplevelserne, reflektere lidt og sådan noget. Det var der virkelig ikke tid til på den tur der. Så det har vi besluttet. Det er bare sådan, det er. Det bliver bare en bedre tur for os. Lidt kedeligere for jer, men bedre for os. Men tusind tak, fordi I så med i vloggen i dag. Jeg vender tilbage om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.